Hej til alle sammen, og velkommen til den her video. Kan I huske, i den her video, der hedder Min Kropssamling, der viser jeg nogle tegninger. Og i dag skal vi farvelægge en af dem. Og jeg tager kun en af dem, fordi måske tager jeg den for lang tid, så mener begge to en video. Så jeg bliver delt det op, og smider mig gerne i hjertet, hvis I gerne vil se den anden også. Jeg gør lige tiden at sige det, for jeg har prøvet at se, jeg har farvelægget den, men... Ja, jeg har valgt den her, for den var sødest. Men så kunne jeg have valgt den her, hold den her på hovedet. Men jeg synes, at den her var sødest, og måske også den nemmeste. Men den skal vi komme i dag. Og her er mine tusser. Og ja, det er bare en lille hyggelig video. Lad os bare starte. Så er den færdig, og så er jeg sat ned. Og selvfølgelig skal den hænges her ved siden af de andre brystting. Så har den hængt op, og det var bare nemt. Og nu hænger den her. Og jeg synes, at den er ret sød, som jeg kom lidt til at få lidt udenfor nogle steder. Men ja, jeg synes, den er fin nok. Og nu hænger den her. Og en anden video, der vi hænger... Der tager vi den anden og hænger den under.
det skal ikke blive spændende. Og jeg er Fie, kan du mindst lige se det. Nu vil jeg sige tak for at se med. Håber I kunne lide den her video. Som jeg sagde før, så ved Mark og jeg ikke, hvis I kunne lide den her video. Og ja, hvis I gerne vil se flere. Jeg forvækker ting ind og bare forvækker den her frosttørning. Som jeg har i her. Hov, jeg fandt den stadig på. Men vi ses i en ny video på mandag, og jeg gæder mig. Jeg ved bare ikke, hvad man skal andre om nu. Jeg ved bare ikke, hvorfor jeg siger, at jeg gæder mig, men jeg gæder mig til en ny video. Det er så hyggeligt at gøre videoer, men husk, at jeg sidder med en skubpind og snakke pænt. Jeg ønsker jer tak for jeres støtte, og jeg bare kunne aldrig gøre de her videoer uden jeres støtte og jeres likes, og I ser mine videoer. Det, ja, så vil jeg jo gøre videoer. Men i de sødeste fans nogensinde, jeg ønsker jer så højt. Vi ses i en ny video. Hej hej.